Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på Powerade, og den Massa igen, bare i sådan en Gueva, og en sort booster. Og vi har aftalt inden, at vi starter med at smage den her. Ja. Så det er godt. Nu starter jeg med at smage. Ja. Jeg er lidt planter. For helvede. Der smager lidt planter. Hvad er det for en æstesmag? Plantesmag. Ja, det smager plante. Det smager plantorama. Okay. Ja. Og så tager vi den her. Powerade. Og den kommer vi til at åbne. Ja. Du kom til at åbne. Nu starter du. Jeg havde det lov. Fy for helvede. Det smager, det smager røv. Det smager knu. Det smager lort. Det smager virkelig af lort. Det smager bedst. Det smager det, det ligner. Det smager Ej, den er ikke dansk. Jeg smager godt. Og så har vi en sort booster. Du åbner den. Skal jeg åbne den? Ja. Ej, den er Powerade. Fy for helvede. Det er godt. Der kommer røg ud af. Skal jeg starte? Ja. Og man kan bare lugte det. Hvor smager alle? Fuck, den er god. Den er rigtig god. Ja. Den her, ikke? Altså, jeg synes, den smager lidt, den her. Den her booster. Okay, hvad synes I? Hvad synes... Ja, nej, nu siger jeg. Hvad synes du der... Hvad er top 3? Det her, jeg synes, Det der, det er etteren. Og den her, den kan jeg huske. hvis det er min, ikke, så jeg selv... Gå lige. Jeg synes, den her er den dårligste. Det her er nummer 2, og det er nummer 3. Jeg synes, den der smager lidt, den der. Nej, den gør ikke. For mig, der er den her, Og den her, og så den her. 1, 2 og 3. Ja, det er så ikke sindssygt, men altså okay. Den her kan jeg godt lide. Ja, det smager bare lige af den her. Nej, det gør den. Det gør den sgu det. Jo, men den der er stadig... Stræk du den igen. Vi ses i næste video. Ja, hej.